jeg får lige smidt 1000 bits efter lille mig. Tusind tak for det. Jeg skulle se det react, men det gør han jo ikke længere. Jeg har faktisk ikke set. Jeg ser ikke rigtig folk, der reagerer på sådan noget. Jeg så, at Jax reagerede på Masterchef, men det blev sådan lidt tørt i linken. Det var lidt mere bare sådan, ham der sad og spist og hæppede på nogle mennesker i Masterchef. Det var sådan lidt ligesom at se en holdningspræget Masterchef. Hvor det var sådan, som om udsendelsen havde lagt noget på forhånd. I don't know. Sådan noget react content. I don't know. Altså, jeg kan godt se pointen i det. At det der med, at man kan få nogle andre synspunkter og holdning på det. Og jeg ser da også noget af det. Altså, men sådan noget, hvor man direkte ser folks indhold. Det ved jeg ikke, det ser jeg sgu ikke rigtigt. Så vil jeg hellere bare se den originale video. Men når man ser den originale video, så ser man sådan lidt, ej, jeg synes faktisk, det her om videoen. Og så ser man, at en eller anden har reageret til den, og så tænker man sådan, kan vide, hvad de tænker. Har de et andet synspunkt, så kan jeg godt finde på at gøre det. Sådan at se det. Men jeg synes, at jeg generelt bare content i alt, han laver. Er han det? Jeg synes ofte, når jeg er inde på en stream, så laver han et eller andet gambling klokken 8 om morgenen i vores tid. Og der sidder bare sådan og kigger på nogle spilmaskiner, der kører rundt og råber hurra, når han vinder. Oh no. Det kan være, at jeg har været på de forkerte tidspunkter. Kom med i Junior Masterchef, hvis det er en vej, du satser på at tænke kokkevejen. Bare et spørgsmål. Ja, det ved jeg ikke. Altså Junior Masterchef. Hvem ser det? Se en Junior Masterchef. Og overvej. Vær med i Junior Masterchef. Og så se det på stream, imens man selv er med i det. Det var ret banger moment. Se, det ville være fedt. Jeg kan rigtig bruge det eller til noget. Gider jeg skype plads i.